Vi er okay, vi er okay. Det hele hakker. Ingen kan se noget. Pro Gamer er det fedeste merch, jeg har lavet. Og der er nyt stof. Tjek hele kollektionen ud i dag på GomKine.dk. Hej du, det er GomKine her. Velkommen tilbage til Edu. Et mega fedt afsnit af ARK inden for vores Bionic Fair Crystalline Server. Jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Den er ret, ret god. Og hvorfor skulle det ikke være det? Så der er sket en lille smule siden sidst. For det første har vi tæmmet en ny Celestial Indominus Rex. Fordi det havde vi gjort før, og det var rimelig nemt. Og den døde, det farlige angreb. Så jeg tænkte, vi tæmmer en ny. Denne her er opgraderet. Ikke også? For det første, så har vi levelet den i health, så den er max health. Hvilket ikke er særlig meget, altså den har 264 millioner health. Det er ikke imponerende, det er lidt mere end vores Reaper herovre, Blackfire. Men til gengæld, så tager den her væsentligt mindre skade, så vidt jeg husker, fordi det gør Reapers, ikke også? Men denne her har noget andet mega cool. Prøv at se her, jeg har lavet en sadel, eller man får en sadel til den, ikke? Denne her, men denne her sadel har jeg opgraderet. Det kostede sygt meget Celestial Hide. Vi har opgraderet den, så den nu er Ascendant. Og det betyder, at den her forhåbentlig tager endnu mindre skade fremadrettet. Det finder jeg ud af, for vi skal tæmme boss i dag også. Men vi har også, jeg havde 28 boss essence, og jeg har brugt dem til at lave, eller jeg har brugt 20 af dem på, kan jeg komme ind i din inventory? Måske hvis jeg sidder på dig. Jeg har brugt dem til at lave denne her Primitive Primal Fear boss armor, men nu ved jeg ikke, om den kan have det på overhovedet. Det ville være lidt spild, hvis ikke den kunne have det på. Hvor blev den af? Armor? Den kan slet ikke have det på. Okay, jeg gik ud fra, at det var armor, man bare kunne sætte på den. Men det kan jeg godt se nu, det er det slet ikke. Så jo, det er jo så skønt, ikke også? Så det er jo så skønt, så langt så godt. Okay, det kostede mig lige alt min boss, så det er jo fint. Det her er en emperor, og det her er en empress. Jeg ved ikke, om vi kan breed dem. Det kan vi nok ikke, men forestil jer lige en baby, vi kunne få, hvis vi kunne breed de her to. Men jeg havde lidt en idé om, at vi skulle tæmme flere af de her, og så breed sådan en her af dem, eller sådan noget. Fordi det kan være, det er det, der skal hjælpe os, når vi skal klare de næste bosser. Men for nu, så holder vi lige her, for vi har altid tæmme flere af de her. That ain't hard, man. Det er ikke svært. Det skal bare farme en masse ressourcer til. Men inden vi for alvor går i gang med næste bossfight i dag, så skal jeg lige vise jer noget. Vi lavede, fordi jeg vil gerne erkende det. Jeg døde en gang, da jeg tæmmede den der, ikke også? Jeg døde en gang, men det betyder, at jeg har fået nogle nye skins. Fordi man får nogle skins, som man dør, og jeg plejer altid at smide dem. Men den her gang har jeg gemt det. Så vi har det her skin nu, ikke også? Vi har det her skin nu. Tjek det ud. Du ligner... Det ligner ikke en tech-raptor mere. Det ligner en tegne... Nå, okay. Så lægger lige sådan en der. Nå. Det er en tegnefilms-raptor nu. Så der meget, kan vi ride på den? Måske hvis vi lave en sadel til den. Equipped saddle to ride. Okay, det kan vi godt. Raptor. Det er ikke bare, vi skal bruge en almindelig raptor sadel. Almindelig raptor sadel. Let's do it. Kan vi lave den her? Raptor sadel. Det er. Han har gjort det. Det er. Sammen i fællesskab har man gjort det. Den der. Oh yeah. Den er meget fed. Den passer ikke sådan helt ind stilmæssigt med resten, men den er, jeg synes den er meget cool. Okay, jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge det til, men nu har vi endelig gjort det, ikke også? Vi har endelig testet skinnet ud, så nu ved vi, hvordan det ser ud. Vi stiller det her, fordi vi stiller der, så når jeg dør og vågner, så det første jeg ser, det er det her. Og hvem bliver ikke glad? Kom, og lige krassen sådan under hagen. Du skal ikke sige, det kunne du ikke også godt tænke dig, fordi det kan jeg, altså helt ærligt. Det kunne du godt, ikke også? Okay. Men inden vi gør noget, så skal vi lige have lagt den her boss armor herover, så jeg ikke mister den. Der. Jeg ved ikke, hvad det er, hvordan jeg skulle miste den, men nu lægger vi lige herinde, ikke også? Så den er her, ikke også? Så den er her. Okay, og vi har jo lavet den næste summoner. Vi skal bare finde et godt sted at summon den. Fordi... Okay, lad os lige lave en teleporter til nogle dino her. Den... Tele... Nej. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Den der. Og som Dino Tracker. We need this. Det er. For vi skal lige have trackers på alle de her dinoer. For jeg tænker, vi skal ud og se, om vi kan finde et godt sted at spawne den. Jeg tænker måske nede der, hvor alle de der griffin spawner. For kan vi... Hvorfor kan jeg ikke bare komme ind i der? Sådan der. Okay. Det er. Apex Blood. We're gonna take this, man. Hvor har du fået alt det stof fra? Hvorfor har du ikke sagt, du havde alt det stof? Okay, I'm gonna take it all. Det er. Okay, jeg tænker måske ned i Griffin Cave'en. Fordi den kan flyve. Og det er et stort problem for mig, når vi skal gøre skade på den. For den flyver rundt. Og jeg vil gerne have de her to sådan til at tage
den og aggro den, og så kan jeg selv flyve på min Griffin og føre damage på den. Det er håbet, det kan lade sig gøre. Men hvis den bare flyver op og så bare jagter mig, så kan de her jo ikke gøre noget. Så jeg er sådan lidt, jeg ved ikke helt hvad planen er, men hvis vi nu gjorde det ned i Griffin Caven, så kunne den måske sidde lidt fast der. Jeg ved det ikke. Det håbet sådan lidt, at det kunne lade sig gøre. Jeg ved det ikke, vel. Jeg har også om, at vi skulle bygge sådan en eller anden stor dome, de kunne være i, men jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at det er så lige til, og det vil være et kæmpe byggeprojekt. Undskyld mig. Det ville være så meget federe, hvis der bare lige var et sted, for eksempel over Griffin Caven, hvor vi kunne spawne den, ikke også? Okay, lad os lige gøre det, at vi tager... Vi tager lige summoneren med, ikke også? Så hvis vi finder et eller andet cool, så summoner vi, så gør vi the stuff. Okay, det er... Det er... Ikke tryk på den, kom Kine. Ikke tryk på den. Slet ikke her i hvert fald. Og så hopper Chaotic Revenant. Og så... Rolig nu. Så den ødelægger bare alt, hvad den kommer i nærheden af. Den er mega klodset. Okay, så flyver vi over til ørkenen. Der er også derovre alle de... Den er vej. Det er også derovre alle de andre spawner bosser. Og jeg har snakket lidt med Bimse, om ikke vi skulle... skal vi ikke lige give... Han vil gerne lige give den op med og dræbe nogle bosser. Og ved du hvad? Det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne. Fordi så kan vi dræbe de sidste bosser i Primal Fear. For jeg har lidt på fornemmelsen, at uanset hvor fede dinoer vi har, så er det bare ikke et job for en person. Jeg tror, at de næste bosser sådan over det her, hvor vi er nu, det tror jeg bliver for svært for en person. Så ja, så han har sagt ja til, at jeg gerne vil være med. Og det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig, rigtig glad for. Nu skal bare... Hvad er der dernede? Snak ikke spawn den der. Så tanken var, at vi ville flyve herind. Lad os lige se, hvad der er. Okay. Lad os lige... Death. Okay, jeg glemmer hele tiden, den rammer så mærkeligt med den der. Okay. Do your thing. Done. Bare kom. Så det er ikke fordi den rammer sådan sindssygt godt den her. Jeg er lidt spændt på om det overhovedet kan lade sig gøre. Det vi gerne vil nu. Okay. Fint nok. Chaos Griffin, you gonna die, man. You gonna die. You dead now. Jeg ved ikke om vi får noget fedt stuff. Ikke umiddelbart. Der er Spirit Griffins og alt muligt cool stuff her. Altså det kan godt være, det er en super dårlig idé det her. Så kan det være, det her er super dårligt. Chill. Everybody chill. Flyver det her. Er det den der Spirit Griffin, der gør det der? Kan vi lige sende en hilsen? Sender lige en hilsen. Hvad er det der dernede? Alpha Griffin. Hold op med bid hele tiden. Okay, der er rimelig mange griffins her. Der kan godt være, det er en dårlig idé, det her. Okay, jeg tror, vi gjorde det. I think we gone done it now, man. Nej, giv mig det der stuff. Thank you. Det kan godt være, det er en dårlig idé, det her. Men omvendt, hvis man bliver sur på alle dem her, så hjælper de måske lidt. Jeg ved det ikke. Men hvis vi kunne samle den sådan det herinde, tror jeg så ikke, vi ville sidde fast. Det kan godt være, altså, jeg kan ikke være den første, der tænker, at det kunne være smart at få det til at sidde fast et eller andet sted, vel? Oh my god, hvad sker der for alle de her griffins, mand? Jesus Christ, det her griffins kommer for både at blive født og for at dø, tror jeg. Okay. Sådan der. Så er der Alpha Griffin, you dead. Everybody dead. Okay. Hvad er det der? En fable... Hvad er det for en? Fable Griffin Corn. Det er ikke en griffin, det er en griffin corn, det der. Fordi det der, det er en griffin. Men det der er en griffin corn. Hvad er forskellen på en griffin og en griffikorn? Det er da et godt spørgsmål. Okay, jeg har vundet sådan en super dårlig idé at gøre det hernede. Men omvendt, altså... Jeg har ikke nogen bedre idé. Det gik ikke super godt, da jeg spawnede hjemme ved basen, vel? Så jeg tænker, vi kan... Hvor kommer du fra? Hallo? Hvem har inviteret dig til med til festen? Blood Crystal Wyvern. Passive tame. Skal give dig passive tame, mand? Kom her. Okay, den er død nu. Den er død nu. Okay, så tanken var, at vi gjorde det her. Så hvis jeg nu får mine dinoer spawnet ind her. Hvor kom du fra? Rock Drake. Okay, hvis jeg nu får spawnet mine dinoer ind her, så kan de take up positions. De kan power up, de kan være klar. Tror ikke det er det? Tror ikke vi gør det her? Tror ikke det er en super god idé det her? Jeg forestiller mig, det er en super god idé det her. Lad mig bare sige, op i mit hoved, der er det her en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Vi gør sådan her. Du er på passiv. Der. Okay, så først tager vi... Der. Blackfire. There we go.
det er. Så skal vi bare lige have sat dig et eller andet godt sted, ikke også? Så sætter dig her. Okay. Vi whistle lige bagefter her. Så tager vi vores Dominus Rex der. Okay, så hvis du er på den anden side, så kan den ikke komme ud, vel? Men du er her. Vi spawner den herinde. Spawner den her, det er så genialt, det er så genialt. Okay, så vi power dig op. Control C. Den er powered up, mates. Den er powered up, mates. Den er mega powered up. Okay, og så tager vi Blackfire. Vi gør det samme på Blackfire. Den skal også powers up. Den er powered down, man. Den er powered up nu. Okay. Okay, så hvis vi lige tager hjert. Sådan der. Okay, og så whistler vi neutral. Attack my target. Whistle neutral. Whistle neutral. Okay, okay. Okay, de er begge to powered up. Powered up, powered up. Okay. Okay. Okay, vi har 19 heals. Og det er bare halen. Tænk, hvad er det, der kommer der? Det er bare halen. Det er bare halen. Okay, vi har 19 heals. Så hvis vi nu... Ej. Undskyld mig. Du gør ikke skade på dig, vel? Det er fordi X, det der, hvor man... Okay, okay, okay. Ses. Spirit Guardian has been summoned. Okay, okay. Okay. Jeg er cocooned. That ain't good, man. Okay, okay. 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 Lidt i tvivl om vi gør noget. Okay, jeg vil gerne have den til at akro mine dinoer. Og ikke mig. Okay. Let's go. Let's go. Let's go. En, jeg er cocoon, der er alt muligt. Ja, det er ikke godt. Det her er ikke godt. Det her er ikke godt. Jeg kan ikke se noget. Okay, okay. Vi har alligevel gjort meget skade på den. Jeg prøver bare at gøre mere skade på den. Det er. That's good. That's good. Okay, jeg ved ikke, hvor godt det går med min dino lige nu, men jeg tror, det går okay. Okay, der er lige summonet alt muligt stof. Okay, okay. Det går bedre, end jeg regner med lige nu. Kan vi have det, ja? Okay, Blackfire er død. Blackfire er død. Blackfire er død. Det hele hakker. Det hele hakker. Jeg skal lige herover. Det hele hakker. That ain't good. Na. Der ramte ikke noget. Okay. Vi er cocooned. Vi er cocooned. Vi er okay, vi er okay. Vi er okay, vi er okay. Det hele hakker. Ingen kan se noget. Vi kan gå. Så længe jeg ikke bliver smidt af. Jesus Christ, man. Okay, okay, hvor er vi henne nu? Hvor er vi henne? Ja, det er godt. Ja, ja, ja. Okay, jeg skal blive bedre til at ramme med min skud. Det var bare at sige, jeg skal blive bedre til at ramme med min skud. Okay, okay. Ja. Ja, okay, okay. Det kan cocoon. Okay, her er godt. Hvis vi kan blive her, så har vi det godt. Det tror jeg. Okay, det kunne vi så ikke. Det kunne vi så ikke. Hvor er vi her nu? Det er herovre. Den er efter mig. Okay, okay. Den er kun 1 milliard liv tilbage. Jeg føler, at hvis vi bare hentede baby eller sådan noget, så ville vi fikse det. Okay, hvor er vi her nu? Åh nej. Hvor er de henne? Hvor er kampen? Dernede. Okay. Nej! Crap. Okay. Okay, okay. Okay, okay, det er fint nok, det er fint nok. Den var god, den der.
Den var god, den der. Okay, vi bliver bare ved. Jeg tænker på et eller andet tidspunkt, så stopper man med at hakke. Hvor sidder vi der? Nej, vi flyver lige lidt af. Vi prøver lige at flyve lidt væk. Den, vi har gjort rigtig meget skade på den. Vi har gjort rigtig meget skade på den. Vi kan gerne gøre endnu mere. Den var god, den der, tror jeg. Den var rigtig god, den der. 400 millioner liv tilbage. Altså, oh, that's not good. That's not a good sound. Det er 300 millioner liv er den tilbage. Let's go. Okay, den flyver herover nu. Den flygter. Muligvis flygter den. Jeg tror, den kommer tilbage nu. Jeg tror ikke, den flygter alligevel. Jeg kan ikke se, hvad der sker. Flyv! Oh, nej. Chaotic Remnant død. Hvordan? Det gik meget stærkt lige pludselig. Okay. Okay. Respawn. Oh god, hele... Jeg tror, vi ødelagde hele serveren. Respawn er bed, bunk bed. Kom nu. Let's go. Også fordi... jeg tror, vi er nødt til lige at hive... vores Indominus Rex tilbage. Okay, rull nu. Nej. Det er... Jeg tør ikke lade den være derovre lige nu. Det er... Okay, hvordan har du det? Åh, du er næsten død. Okay. Jeg tror stadig, vi kan gøre det. Vi skal bare lige have armor på. Okay. Og så skal vi bare lige derhen igen. Jeg tror stadig på det. Nej. Okay, der er hernede. Den er stadig næsten ikke noget liv. Okay, så det vi gør nu. Passiv. Summoner vi. Baby. Så er det baby, der kommer til at løse. Er der? Nu ved jeg ikke, hvor den skal hen nu. Men vi gør masser af skade på den her. Okay. Kan vi gøre det der igen, så har vi den, tror jeg. Vi skulle bare bruge baby fra starten af. Okay. Jeg synes, der er meget, der er liv dernede lige nu. Jeg har ikke lyst til at gå ned. Vi tager dig. Jeg har ikke engang powered den op, mand. Jeg vil ikke. Pick up. Hvorfor kan vi ikke pick den op? Hæ? Okay, lige meget. Vi kan ikke pick den op. Det er lige meget. Okay. Hvor er min... Er den her? Jeg tror, den her. Okay, vi fjerner lige alle jer her. Okay, det må være den her, ikke også? Jeg ved ikke, om der er noget fedt i den, eller om vi har fået det hele. Jeg vil bare gerne ikke lige misse noget nu. Okay, Vi tager bare det hele. Okay, så vi har rent teknisk gjort det lige nu. Teknisk set har vi gjort det lige nu, ikke også? Teknisk set har vi dræbt bossen. Det koster os en del, men hvad? Vi kan altid få en ny Revenant. Det kan vi. Jeg er lidt ked af den døde. Det vil jeg gerne ærligt erkende. Jeg er lidt ked af den døde. Og Blackfire døde også. Men vi gjorde det, ikke også? Vi gjorde det. Thank god. Lad os lige komme hjem sikkert i basen og tjekke ud, hvad vi har fået. Okay, vi er hjemme. Alt er hjemme. All good. Okay. Den her klarede så ekstremt godt. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan være, at den bare var... Altså, det kan være, at den gjorde mere skade på vores Reaper, fordi den var light, og den her var også... Altså, jeg ved det ikke, men det kan godt være, at der er et eller andet der jo. Okay, lad os lige... Er det dig, der råber sådan? Du er powered down, ikke også? Slap af, man. Powered down more. Okay, lad os lige se. Okay, hvad har vi fået? Jeg tror, vi fik en spirit orb, gjorde vi ikke? Eller unlockede vi den bare? Vi unlockede måske bare... det var meget fedt, hvis man fik en. Så det vi... Det er umiddelbart kun det, vi har fået. Måske er der noget i dig? Kunne der godt være. Det er ikke noget særligt. Vi tager det. Det var også stuff, ikke også? Vi tager det. Okay, hvad med baby? Fik du noget cool stuff? Hvad? Hvad med dig? Fik du noget fedt?
Der er det der. Ascendant Demonic Chest Beast. Det er da noget, hva'? Ascendant Demonic Boots. Det er da noget, mand. Okay. Så det er noget i hvert fald. Vi fik to stykker cool armor. Blueprint Ascendant Apex. Pff, det er lige meget. Det er lige meget. Okay. Okay, lad os lige tjekke det armor ud. Så det er ikke provides a constant healing effect when equipped. Provides infinite stamina so you never get tired. Okay. Så so run boots har vi fået. Okay, og den her chestplate, den healer mig hele tiden. Jeg ved ikke hvor meget, men den healer mig lidt i hvert fald. Alright, det her tænker jeg, vi skal nu, er, nu skal vi lige have styr på, hvor vi står henne. Så det vi skal bruge, er, vi skal have en spirit orb og en chaos orb, så vi kan tage ud og tæmme de ting, vi, altså nu kan vi tæmme spirit, men jeg tænker også, vi skal ud af en chaos. Vi skal have en af hver, ikke også? Vi mistede Remnant, men det var det værd. Så det skal vi have en af hver. Og så tænker jeg også, vi skal spawne, vi skal spawne nogle flere af dem her, så vi kan lave nogle babyer med dem og, og få nogle endnu federe til de næste boss fights. Er det ikke det? Eller måske, jeg ved det ikke. Det kan godt være, det er en super dum idé. Jeg ved det ikke endnu. Okay, lad os lige få, så vi i hvert fald kan tæmme noget spirit og noget chaos. Alright, vi er tilbage igen. Og vi er farmet, og vi har alt det stof, vi skal bruge. Jeg har lige lavet en Destroy Wild Dinos command på serveren, fordi jeg kunne ikke lige overskue, hvordan det så ud nede i Griffinhulen, om det stadig ville hakke og sådan noget dernede. Så jeg har lige gjort det. Så lige nu er der slet ikke nogen, lige nu er slet ikke nogen dinoer noget sted på mappet. Men de kommer ind igen, og forhåbentlig så kan vi så kommer der nogle fede spirits og nogle fede kæres, som vi kan tæmme, fordi nu skal vi se, hvad vi har. Okay, så heroppe ved alderet, over skudet alder, ikke også? Der har vi nu. Vi har for det første to chaos orbs, og vi har to spirit orbs, så jeg håber, der kommer noget fedt, vi kan tæmme og breede, så vi kan få nogle baby. Også fordi, så hvis vi mister en dino, så gør det ikke noget, vi kan bare breede en ny. Ikke? Fordi så lader vi altså mor og far blive hjemme. Så har vi nogle summoners her. Vi har Celestial Indoms, så vi har Reapers, som vi, jeg tænker, vi skal summon, dræbe, og så skal vi summon deres tameables, og så skal vi tæmme dem, for så kan vi breede nogle empress og empresses. Og jeg tænker, at jeg husker, som om det var rimelig nemt. Så jeg tænker ikke, det bliver noget problem. Det tænker jeg godt, vi kan gøre her hjemme ved basen, ikke også? Hvor, altså, det tænker jeg ikke bliver noget problem. Så det, der hopper vi bare lige på baby. Ikke også? Der hopper vi bare lige på baby her. Og så går vi herover, hvor vi plejer. Ikke også? Det var ikke et problem før. Det har vi altid gjort. Det plejer vi godt at kunne. Så det gør vi nu, ikke også? Ja. Det skal ikke sige, at jeg ikke har lært noget. Jeg har lært masser. Det jeg har lært er, at vi gør det igen. Ikke også? Vi gør det igen, og den her gang, så er vi bare kloge omkring det. Den her gang, så dør vi ikke. Ikke også? Så de kan ikke flyve, de her dinoer. Så, Okay. Vi skal dræbe dem, og så skal vi spawn den, der vi kan tæmme. Og jeg har 6 pile, så vi burde være good. Okay. Så hvis jeg til at starte med gør... Vi starter den her. Og vi går bare i gang med sammen. Let's go. Ja. Vi går bare i gang med sammen. Vi gør det igen. Au. Don't be that way, man. Den dør allerede nu. Kan I se det? Det er sådan, man dræber bosser. That's how we do it. Okay. Fik vi noget? Vi fik summoneren der. Det er den tameables. Og det her, det er sadlen til den. Very nice. Okay. Fik vi noget? Er der noget stof der også? Lad os lige se, hvad vi har. Det er... Ascendant Celestia Book. Hvorfor har vi ikke fået det her noget før? Okay, er der nogle Trank Arrows? Der er ikke nogen Trank Arrows her, vel? Potent Trank, that's not what we need. Okay, jeg ved ikke, om det ikke mener til det her. Prevents fall damage. Improves movement and swim speed. Okay, så det armer jeg på nu. Det her, det er Ascendant Demonic. Det her, det er Ascendant Celestial. What the... Okay, så vi, der er to sets armor, vi kan få. Okay, jeg kan ikke gennemskue, hvad for det der er bedst. Det kigger vi lige på bagefter, for nu skal vi summon en Reaper. Og jeg ved ikke, om vi gør lige så meget skade på Reaperen. Den har vi der. Vi summoner kun én til at starte med. Så er vi bare i gang. Lige med sammen. What? Why? Hvorfor kan den det der? Okay, det er ikke noget problem. Det er det mindste, ikke også? Det her er det mindste. Baby er okay. Baby kan ikke, næsten ikke dø, tror jeg. Okay.
Hvis du lige rejser dig op, så er det fedt. Okay, det er... Hov. Oh. Hvad for noget? One corpse were found. What? Okay, okay, det er lige meget. Det er fordi, vi døde. Jeg havde lige lavet mit inventory. Okay, vi tager lige baby. Baby, kom lige hjem. Se, baby er næsten ikke taget noget skade. Baby er godt. Det kan være... vi sidder fast. Det kan være, baby har dræbt den. Baby? Hvorfor vil den kun gå så langsomt? Okay, here we go, here we go. Here we go. Jeg burde nok lige tage mit armor på, men lad os se, hvordan ser det ud skademæssigt. Åh nej. Åh, jeg troede lige, vi røg alt for langt der. Okay, let's go. Se bare der. Se bare der. Se bare der. Okay. Væk, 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 væk. It ain't that yet, mate. Okay. Den dør nu. Den dør nu. There we go. There we go. Okay. Således, så fremdeles, som man siger. Okay, der fik vi noget mere armor, se. Oh god. Oh, okay, lad os lige få styr på vores armor her. Apropos armor, ikke også? Så armor. Åh, oh, det kunne man ikke. Okay, så det vi har lige nu, det er dem her i hvert fald. Dem der, dem der. Noget af det vi fik, hvad fik vi? Fik vi ikke et eller andet armor også? Oh god, der er overhovedet ikke styr på det her, mand. Okay, okay, boots. Boots, boots. Boots, der var de. Det er. Dem der. Okay, så mangler vi kun head armor. Det er. Okay, så lad, jeg synes der stod, at vi fik noget armor der. Så er helt fejl, eller? Det kan også være, at vi fik noget armor, vi allerede havde. Men måske fået dem der? I don't know. Ej, jeg synes, vi fik noget mere demonic armor der. Men jeg kunne tage fejl, jeg kunne tage fejl. Okay, lad os lige hoppe ned og se, hvad den tabte til os. Nære. Det er. Gonna take all this stuff. Så var nogle flere boots der. Det var måske bare dem, den sagde, var der? Det forstår jeg ikke. Forstår jeg ikke. Okay, okay. Lad os bare tage det hele. Lad os bare tage det hele. Okay, okay. Så vi fik nogle flere boots. Some more boots on the ground, man. Hvor er de henne? Så vi har fået dem der, og de har 1800 armor, de har 11000 armor. Okay, så beholder vi nok dem ved på, det jeg skal se. Okay, vi skal lige styre på vores inventory igen. Hver gang jeg dør, så bruger jeg bare altid et kvarter på lige at få styr på mit inventory. Det er vildt irriterende, at man mister sin mapper, som man skal... Jeg ved det ikke. Det ville være fint, hvis man kunne sortere inventory på en måde, så det var fast. Okay, sådan så de røg de rigtige mapper og sådan noget. Okay, så det vi gør nu, er, at vi spawner. Det her er ikke tameable. Kaster vi lort på den, og så går vi lige herover. Går vi lige herover. Går vi lige herover. Så gør vi det igen, så gør vi det igen. Let's go. There we go. There we go. Se, der fik... Okay, måske er det bare sadlen, jeg læser, vi får. Det vil give mening. Okay, lader den helt derovre. Den lander op i luften. Den lander simpelthen op i luften. Jamen, hvor vi ikke kan nå den, eller? Hallo. Juhu. Hvordan skal jeg få den stof, når den er deroppe? Nej, nogen kan sige mig det? Okay, jeg har en idé. Jeg har en idé, fordi vores demonic Thorny Dragon fra sidst, den mener jeg, at Svig sagde, at vi kunne... At den også ville høste line. Så hvis vi nu gør sådan den der, høster den så liv. Måske. Det gjorde den. Okay, den høstede livet. Men jeg tror ikke, vi fik det der... Jeg tror ikke, vi fik den til inventory. Så lige prøve at se. Er der en kasse i luften så lige nu, eller? Jeg vil ikke bruge sådan noget. Okay, den er dernede. It is down there, mate. Okay. Okay, overlov. We need it. We need it bad. Det er... undskyld mig. Undskyld mig. Det er... Okay, men nu har vi tre... Se bare der. Det var derfor... Vi skulle have det her jo, mand. Det er. Nu har vi tre, som vi kan summon og tæmme. Så nu har vi også handskerne. De har godt nok kun 2000 armor. Stops you from getting all burnt. Så den stopper måske fire damage, men der er kun 2000 armor, så vi mister ret meget armor ved at tage den på. Men jeg har bare en idé om, at det er bedre end det her alligevel.
Jeg ved det ikke. Ved ikke, dem vi havde på nu. This armor appears to magically protect against heat and cold. Og de her, der står stops you from getting all burnt. Jeg ved det ikke. Vel, vi ved det ikke. Det, vi ved ikke helt, hvad de gør. Det vi ved bare er prevents fall damage, og de her... Okay, jeg vil rigtig gerne opgradere til det her armor, fordi jeg har problemet, at det er sådan den næste tier af armor, men... Jeg er ikke sikker på, at jeg føler, at det er rigtig godt. Okay, men det er også lige meget. Vi har spawnet alle de bosser, vi skulle spawne nu. Nu, de næste, vi skal spawne, det er dem, vi skal tæmme. Ja, og så der... Kan vi skyde for den her? Vi kan skyde for den her, men... Okay, så hvis vi nu bare starter med den her... Tameable thing... Det er... Går vi lige herover. Undskyld mig. Lad vi den lige... Hvad er sur der? Den er ramt. Den er mega ramt. Okay. Det tager lige lidt tid. Se bare der, den er mega sur nu. Den er mega sur. Okay, i mellemtiden, så kan vi jo lige op til basen og lave de cables, jeg tror vi skal bruge. Men jeg tror vi kommer til at skulle bruge både Celestials og Demonic cables en masse til det her. Det er hvor sur den er. Den er mega sur. Okay, men den går ned nu. Du kan ikke komme herop. Jeg er ikke engang bange for at du prøver. Altså, jeg er ikke engang bange. Jeg er lidt bange. Ej, vi er tilbage nu. Det her er den sidste. Jeg håber ikke, den slår mig ihjel. Den kan sagtens slå mig ihjel. Den kunne også, den første, jeg tæmmede, den kunne sagtens komme herop. Så den kommer op. Så vores Origin Trank er ved at gøre det sidste på den nu. Den graver sig lige ned. Jeg ved ikke, hvorfor den kan grave sig ned, når den er ved at blive tæmmet. Den er jo, altså... Det er mærkeligt, det er. Den er jo gået ned nu. Så skal jeg på en eller anden måde komme ind i en inventory herfra, eller? Den første gjorde det også. Der var ikke noget problem. Der kunne jeg lynhurtigt komme ind i en inventory. Men der kunne jeg også sådan se, hvor den var henne. Den her kan jeg ikke se, hvor er han. Okay. Nej. Hvor blev den af? Det er mærkeligt. Kan I se det? What the crap? Alfa... Nej, der. Okay. Jeg tror, det her betyder, at den er her. Jeg kunne tage fejl. What? Har vi lige... Jeg tror, den er her et eller andet sted. Okay, rolig nu. Lad os lige få perspektiv af. Nu regner det også. Demonic. Okay, rolig. Hvor ser vi den hen? Hvor targeter vi den hen? Hvis vi lige... Går væk her. Okay, den er her. Den er... Hvordan skal vi... Oh god. Er det bare dig, jeg fanger hele tiden? Det er slet ikke dig. Gå væk. Okay, lad os lige se. Kan vi se den noget sted her? Jeg er ret sikker på, at det er det, vi kan se her. Som er den. Men hvordan skal vi... Hvordan skal vi putte ting i en inventory herfra? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er da mega irriterende, det her. Jeg er ikke noget, der gør. Man, vi har bugget den væk. Jeg ved ikke, hvorfor. Okay, det er lykkedes mig at komme ind i den nu. Jeg ved ikke, hvordan. Men det tog lidt tid. Men vi har gjort det nu. Hvor heldigt. Okay, jeg tror nemlig, den første gjorde det også. Men jeg tror, den er kommet tættere på jorden eller et eller andet. Det lykkedes os at få fat i den i hvert fald. There we go. Unburied thing. Det er... Jeg er død et par gange igen. Så ja, okay. Men vi har gjort det nu, ikke også? Vi har tæmmet alt det, vi lige umiddelbart ville tæmme af dem her. Og dem kan vi så breede. Så lad os lige komme back to the base. Så jeg går base der. Vi tænker næste skridt er, at vi skal have nogle æg til dem. Eller æg fra dem. Og så skal vi ud og tæmme nogle chaos og nogle spirits. Oh man. Okay, lad os lige tage dig med også her. Der, thank you. Okay, men for det første, jeg har lige noget inventory clutter, vi lige skal have styr på, ikke også? Det første, man altid lige gør, det er, at man går ind og skriver skin, fordi så forsvinder halvdelen, alt det gøj, man har. Meat har måske også noget af. Jeg vil godt at smide alt det der. Jeg skal lige spise lige det der, sådan at smide alt det her. Very nice. Så sidste, vi har, det er bare alt muligt gøj, tror jeg.
Det er nogle bær. Okay. Så vi har en del armor, også fordi jeg var nødt til at dræbe en boss igen for at få en summoner. Jeg tror faktisk, vi har en summoner mere nu. Nej, jeg fik den ikke. Jeg fik den ikke, fordi jeg døde, og så døde den, og så fik jeg ikke så. Så, okay. Rolig nu. Der er styr på det nu, ikke også? Der er mega styr på det nu. Jeg tænker, at det vi har nu, er det vi skal bruge. Okay, så lad os lige få styr på vores armor situation. Det er... Se bare der, 13.000 armor på den der. Det er meget federe. Okay, lad os lige se. Demonic. Der har været sådan nogle sko. Der er kæmpe stor forskel på, hvor meget armor de har, de her. Okay, that's weird, man. That is weird. Okay. Så demonic, så har vi helmet. Har vi kun den her? Vi har kun den her. Okay, og leggings. Der har vi de her to. Jeg ved ikke helt. Jeg tror, at denne her vil være bedre, fordi den preventer protection against heat and cold. Men jeg ved ikke om det, altså jeg tror kun det er insulation. Jeg tror ikke det er sådan skade fra fire og sådan noget. Så tror vi til dem, at prevents fall, prevents all fall damage. Dem tager vi på. Så lige nu, okay. Lige nu kan vi, hvad er der sket her? Undskyld mig. Hvad? Der er det, jeg lige smidt. Lige nu kan vi ikke miste noget stamina. Very nice, vi burde ikke miste noget stamina. Vi mister stamina. Jeg troede vi havde infinite stamina. Var det ikke det de her sko gjorde? Provides infinite stamina. Det kan være den går i 0, og så mister vi ikke mere. Jeg ved det ikke. Men vi burde ikke tage fall damage nu. Og det tester vi ud nu. Er I klar? Ingen fall damage. Ingen fall damage. Nu kan jeg bare ikke komme hjem igen. Jeg kan ikke komme op igen der, vel? Vi hopper lige tilbage til basen. Okay. Så det vi skal nu, vi skal breed. Vi skal breed. Og jeg tror vi har alle dinoerne. Den, vi har den der. Vi skal måske have nogle sex change potions med. Det skal vi helt sikkert. Jeg ved ikke engang om vi kan det her. Gender. Det hedder gender. Der. Jeg er ikke engang sikker på at vi kan det her. Fordi det er jo en kejserinde og en kejser. De bliver jo ligesom født med et bestemt gender, de her. Okay, så render du lige bare lige rundt der. Så jeg er lidt spændt på om vi overhovedet kan skifte gender på dem. Fordi men okay, rull om. Det finder vi ud af. Hvor kom I fra lige pludselig? Okay. Vi hopper lige ned til baby. Det er dernede, det kommer til at foregå. Se, vi tager slet ikke noget skade nu. Det her, det er nice. Det her er very nice. Jeg ved ikke, om vi skal også have tech armor på et eller andet tidspunkt. Men lidt i tvivl, om vi kan... Altså, jeg tænker ikke, vi kan crafte noget tech armor, som er bedre end det armor, vi får fra bosserne. Men jeg tænker, at vi måske får noget tech armor, fra, når vi når til de næste bosser. Nope. Okay. Lad os lige få nogle, lad os få nogle dinoer ud, mand. Equipped thing. Der. Okay, så det her er en Dominus Rex. Det her er ikke en Dominus Rex. Vi skal bruge en anden Dominus Rex. Den der. Equip this one. Vi så starter lige med de her to. Se, det er begge to hanner. Det kommer der helt sikkert til at være. Det er en female. De er begge to females. Okay. Men det er fint med mig, altså. Det er fint med mig. Så bliver du til en han. Det virkede. Nu kan vi mate dem. Okay. Rollo. Options. Nej. Behavior. Enable mating. Dig. Du skal også blive... behavior. Enable mating. Let's go. En af jer lave en baby. Hallo. Altså, jeg har stået til, så vi kan breed bosser. Det kan godt være, de skal tættere på. Lad os lige se. Saddle. Det er. Godt være, de bare skal tættere på hinanden. Det kan også være, at vi ikke kan. Altså, jeg har stået til, så vi kan breed bosser. Vi har breedet baby. Jeg skal ned. Jeg skal af. I wanna get off this ride, man. Så det er dig, der skal... Hvorfor? De har begge to enable mating, ikke? Behavior. Mating. Dig. Hallo. Det er. Behavior. Okay, så de har begge to mating på, men de mater ikke. Altså, det kan godt være, vi ikke kan. Så er det bare... Okay, det er ikke været helt spildt, fordi vi har fire bosser nu, vi kan bruge. Men... jeg havde lidt håbet på, at vi kunne mate dem og få nogle babyer med dem. Alright, vi er tilbage igen. Og jeg har været inde i alle settings på serveren.
og slået alt, hvad der hedder breeding af boss til, og genstartet serveren. Jeg kan stadigvæk ikke få dem til at breed. Der er noget, der hedder allow boss breeding, og jeg tænkte, det nok bare var det, der skulle sættes til true i stedet for false. Det var det, vi kan stadigvæk ikke breed den. Jeg har prøvet, de står alle sammen til enable, de står alle sammen til enable mating lige nu. Hallo. Det er. De står alle sammen til, men de mater ikke, så vi kan ikke mate den. Jeg har prøvet alt. Jeg har også prøvet at sætte dem sammen med Indominus og en Reaper, for det kunne være. Det kunne være, men det kan være det. Du kan ikke breed den, vel? Så der er det, men vi har de her fire nu. Alright. Jeg har gjort hvad vi kunne. Okay, let's go. Let's go. Lad os lige komme tilbage til basen en gang. Så vi hopper på baby, the thing. Oh yeah, prøv at se os. Prøv at se os. Der er lidt med farverne. Der er lidt mismatch med farverne. Vi kunne godt prøve at se, om vi måske har nogle farver. Jeg tror, vi har lavet nogle farver derhjemme, som... Måske. Måske. Baby bliver lige stående der. Chill der, baby. Chill der. For just a second, mate. Okay, så hvis vi nu... For jeg tror, jeg har lavet en bunke farverne. Vi har alt muligt. Vi har i hvert fald rød. Kan vi bruge farven rød til noget? Lad os prøve at se. Og gul. Vi har... Okay, vi har grøn. Jeg kan godt lide grøn. Lad os prøve at se, hvis vi kan vi male det her grønt, eller? Det der. Jeg tror godt, vi... Det er bare så besværligt. Jeg skal gøre det sådan den her en af gangen. One at a time, man. Det er. Okay. Alright. Okay, det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens gøre. Det er apply pain. Der er flere af der har spurgt mig, om ikke godt vi kunne male, ligesom vi gjorde i de gamle sæsoner nemlig. Og jeg har aldrig rigtig malet så meget. Vi har malet lidt, også vores tools og sådan noget. Men jeg altid synes, det var værd bøvl at male. Så jeg har ikke rigtig gjort det så meget. Nu maler vi lige det helt grønt. Og ser vi lige, hvordan det ser ud. For alt andet lige, så tror jeg, at det er pænere, når det er bare helt grønt, end at det er sådan forskellige farver, som det er nu. Og så kunne vi lege med at lave nogle forskellige farver på tingene, måske. Lad os lige se. Sådan. Altså, der er stadig noget rødt der. What the... Hallo, der er stadig noget rødt der. Lad os lige se. Er det noget, vi ikke kan male, eller? Ja, det kan vi vide, men ikke male. Okay, så der skal være noget rødt der. Åbenbart. Det passer ikke rigtig ind. Okay, der skal være noget rødt der. Men vi er nået til den del af episoden, hvor vi skal navngive nogle af de dinoer, vi tæmmede i sidste episode. Vi tæmmede jo blandt andet en Fabled Ankylosaurus, og vi tæmmede også en Thorny Dragon. Very nice. Jeg tænker, det er dem, vi skal koncentrere os om at navngive. Og så må vi lige se, hvad vi gør med det sauce. For jeg tænker... Ja, jeg har en idé. Chill. Okay, så I har valgt, hvad de skal hedde, og der er kommet nogle rigtig gode forslag. Der er kommet rigtig mange forslag. Der kommer også kommet nogle forslag til vores Argentavis. Jeg tror egentlig, vi pakker den sammen igen. Jeg tror ikke, vi skal bruge dem mere. Vi putter dem i banken, fordi så kan de være det andet. I tilfælde af, de skal bruges igen. Det kan jo være lige pludselig, vi får brug for dem igen. Ikke også? Det gjorde vi. Ikke lige vores Argentavis, men vi lader dem lige være i banken, sådan så vi kan... vi har også glemt den her. Okay. Men Fish er kommet med nogle gode forslag. Han hedder Fish. Det hedder han ikke også. Gode forslag. Og det er... Okay, er klar? Are you ready for this? Options. Change name. Det er... Det her... Det er djævlen. Det er djævlen. Very nice. Djævlen, fordi der er ild i den. Den har en hale, og den er mega nederen for dem, der møder den. Den næste er... Options. Change name. Det er... Og det var meget fedt, det her navn, synes jeg. Galaxy, jeg tænker, det er farverne, der gør det. Jeg synes, det er meget cool i hvert fald. Okay, men jeg tænker, at til næste episode, så I må godt lige komme med forslag til den her, hvis I vil. Fordi I har sikkert kommet med det før, men jeg har glemt det. Ikke også? Så I må godt lige komme med nogle forslag til vores lille Woofy her. Men vi har jo fire, vi har sådan en hel gruppe nu af boss dinoer. Jeg tænker, de skal have sådan et eller andet rip-rap-rup eller et eller andet. Cool. Så i stedet for at finde på fire vidt forskellige navne til dem alle sammen, så kom med et eller andet forslag til, hvad de kan hedde sådan samlet. De kan også bare hedde 1, 2, 3, 4, eller B1, B2, B3, 4. Kom med nogle fede forslag til det i hvert fald. Og så tror jeg, at vi slutter den her episode her. I næste episode, der skal vi ud, og så skal vi tæmme 2 spirits, 2 chaos, og så skal vi forhåbentlig med Bimses hjælp dræbe de næste bosser. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses.